Mit navn det er Steffen Sjuls Andersen. Mit navn det er Lasse Sjuls Andersen. Og her på gården der har vi lavet generationsskifte med vores far mellem år 2020 og 2021. På bedriften der har vi 205 årskøer og 700 slagtetyrkald til dansk kald. Og så der ved siden af driver vi små 300 hektar agerjord. De første malkrobotter de kom her til i år 2005. Og i efteråret 2019 der fik vi de nye VMS 300 malkerobotter. Det som vi sådan har mærket af forskel ved udskiftningen, det var at de nye robotter, de kunne nå at have flere malkninger per ko. Vi går fra ca. 2,6 til 2,9 malkninger per ko. Det nye kamera, det er jo 3D-billede det tager, og det er noget af det der gør den største forskel fra den gamle robot til den nye model. Og det vi har oplevet, det er, at den kan sætte på mange flere ukurante jure, altså både ja, også nogle mere fortunge jure, og hvor patterne er mere vidtstillede. Det er i hvert fald en kæmpe fordel. Og så noget af det, vi også godt kan lide ved DeLaval-robotten, det er, at den forbereder køerne rigtig godt. Det tager måske en lille smule tid at forberede den med den vaskekop, der er, men til gengæld så er malkningen hurtigere per ko end mange andre robotter. En af de ting, vi også kan mærke på VMS 300, det er, at den rent servicemæssigt er det nemmere for os at gøre altså, de forskellige ting, fordi at det er mere at samle elektronikken og de forskellige dele og gummidele også nemmere at udskifte og samle. Det ser vi også en kæmpe fordel i. Indlæring af nye køer, det gør den automatisk. Og da vi satte de gamle robotter ud og satte de nye ind, der skulle vi bare jage køerne ind, og mange af dem gik faktisk ind, som de plejede, fordi at robotterne står samme sted. Og så lærte robotten dem selv ind, altså lærte patteplaceringen, søgte den automatisk. Det er virkelig det arbejdsbesparende i dagligdagen, når vi malker nykælver ind også. Ja, så den smart ved de nye robotter, det er, at vi kan downloade en app på telefonen, og så kan vi sådan set holde øje med robotterne fra telefonen, og det er faktisk rimelig smart i hverdagen, sådan at så har man ja, robotskærm på telefonen, når man står udenfor i køerne, og så kan vi sætte dem i manuel, og så for at jage den rigtige ko hen. Ja, og så en stor fordel også ved de nye robotter, det er, at de bliver registreret på øremærket, når de går ind i robotten. For at høre herinde, der havde vi halsrem på køerne, for ja, de skulle blive registreret for, når de gik ind i robotten. Det synes vi også, det er en lettelse, fordi at, i hverdagen kan der godt være travlt, og hvis du ikke lige får sat en halsrem på en nykælvet ko, så kan du sådan set i teorien bare jage hende og malke hende, for den registreret på øremærket. Det er også en stor fordel, synes vi. En af de største grunde til, at vi også valgte DeLaval igen, det var jo egentlig, at den selve robotten, der kan vi manuelt sætte padcoveren på, når vi indlærer nye kører. Og det synes vi egentlig er en kæmpe fordel i forhold til andre mærker. Og så også, det er også vaskekoppen, der er med til, at vi kan jo, ja, den vasker alle kørens patter sådan enkeltvis. Og vi kan også sætte på koniveau, altså hvis vi vil have de ældre til at vaske knap så hårdt, så kan vi jo styre det. Det ser vi altså en kæmpe fordel i, og så selvfølgelig også kamera på den nye robot, det er en af grunden til også, at vi har valgt den.